Så skal vi i gang med nogle redoxreaktioner. Og i animationen her, der ser vi en forbrænding af ståluld. Og mere kemisk er der altså tale om en oxidation af jern, hvor der kort fortalt under forbrænding sker en reaktion mellem jernet i ståluld og oxygenet, der befinder sig i luften. Oxygenatomerne i iltmolekylerne splittes, og de reagerer som oxygenioner enkeltvis med jern-2-ionerne i metalgitteret og bliver derved en del af det faste stof i et iongitter. Derfor er det faste stof blevet tungere. For selvom vi ikke synes, at luft vejer noget, så vejer alle oxygenatomer altså 16 unit per styk, hvis du kigger i dit periodiske system. Så derfor, for hver jern-2-oxidionforbindelse, vi har fået dannet af det faste nye stof, så har vi fået tilsat 16 unit. Derfor starter den rene ståluld med at veje 1,70 gram, men ender med at veje 1,79 gram, da der åbenbart er blevet tilført 0,09 gram oxygen til det faste stof. Der er også nitrogen eller N2 i luften, men dette reagerer ikke med jernet, da nitrogen står i femte hovedgruppe og vil derfor gerne modtage 3 elektroner. Og jernet her som jern-2-ion vil gerne afgive 2 elektroner, så nitrogen vil ikke få opfyldt ædelgasreglen ved at reagere med jernet. Det vil oxygen derimod, da den står i 6. hovedgruppe, og det er det, den gør. Jernet bliver derfor oxideret, da jern-2-ionerne afgiver elektroner til oxygenionerne, og der er sket en stigning i oxidationstallet fra 0 til plus 2. Og oxygenen bliver reduceret, da oxygenionerne modtager elektroner fra jern-2-ionerne, og der er derfor sket et fald i oxidationstallet fra 0 til minus 2. Den afstemte redoxreaktion ser derfor således ud. Og husk nu at skrive jeres betegnelser på, så vi ved, at vi starter med stålnuden, som er et fast stof. Og så har vi ilten, som er oppe i luften, det vil sige gasform. Og vi får et fast stof igen, når de sætter sig sammen til jernoxid. Altså det, der sker, det er, at vi kan se i oxidationen, at to jernatomer har afgivet 4 elektroner til sammen og er blevet til 2 jern-2-ioner, da den har ladningen plus 2. Og ikke plus 3, som jernioner også skulle have. Og ilten har i reaktionen modtaget 4 elektroner og er blevet til 2 oxygenioner. Dette viser altså, hvordan jernatomerne og oxygenatomerne bliver til ioner, når de reagerer, da de gerne vil afgive og modtage elektroner fra hinanden. Så har jeg udfyldt skemaet, som I nok også har fået udleveret, og jeg har lavet udregningerne, som jeg lige vil gennemgå for jer. Koefficienterne er allerede sat på for mig. Så jeg kan se ud fra den afstemte reaktion, at der skal bruges 2 jernatomer og 1 iltmolekyle til at danne 2 jern-2-oxidionforbindelser. Og husk at sige de her ting til eksamen, så I godt ved, at der er tale om atomer, og at ilt altså er et molekyle, og at jern-2-oxid det er en ionforbindelse, for det er et metal og et ikke-metal. Så den første udregning, jeg kan lave, det er at regne stofmængden ud for jern. Vi først at udregne molarmassen, som jeg jo altid kan finde ved at gå ind i det periodiske system, og se, at et jernatom det vejer 55,85 unit, så molarmassen for jern er altså 55,85 gram per mol. Så kan jeg udregne stofmængden ved at tage massen på 1,70 gram, og dividere med molarmassen på 55,85 gram per mol, hvorefter jeg får, at stofmængden er 0,03 mol. Stofmængden for ilt og jernoxid kan jeg derfor indsætte ved at bruge mine koefficienter hernede. Koefficienten for vores jernatom og vores jernoxid-ionforbindelse, den er det samme, så derfor er stofmængden for jern-2-oxid også det samme, 0,03 mol. Vores iltmolekyle har kun koefficienten 1, det vil sige, det er halvdelen af de andre, så derfor er stofmængden for vores iltmolekyle altså 0,015 mol. Så kan jeg så udregne molarmassen ved at finde molekylmassen for ilt. Og husk, jeg sagde molekylmassen, det viser vi lige, at vi godt ved, når vi har tale om et molekyle for ilt. Og så finder jeg formelmassen for jern-2-oxid, for jeg ved godt, at det hedder formelmassen, når vi har tale om en ionforbindelse. Og så indsætter jeg disse tal i skemaet, og så kan jeg derfor regne massen ud for jern-2-oxid, som er det tal, jeg skal bruge som det næste.
Når man skal fastsætte, om der er sket en fuldstændig forbrænding af stålhuden, så gøres det ved at kigge på, hvad min udregning i mit reaktionsskema fortalte mig, at jern-2-oxiden burde veje, efter reaktionen er sket. Og her har jeg jo regnet ud, at jern-2-oxiden på vægten burde veje 2,1555 gram. Men i animationen får man at vide, at den kun vejer 1,79 gram, så der er ikke sket en fuldstændig forbrænding af stålhuden. For hvis alle jernatomerne havde reageret med et oxygenatom hver, så burde vægten have været på 2,1555 gram. Men når der ikke er tillagt den fulde vægt mulig, så vil det sige, at der er jern-2-ioner i gitteret, der ikke har reageret med oxygenen, og der derfor ikke er sket en fuld forbrænding. Vi kan derfor også vise, at vi har fuldstændig styr på det ved lige til sidst at regne den procentvise afvigelse ud. Ved at bruge den her formel, som er massen af det jern-2-oxid, vi havde, da vi havde forbrændt den, minus massen på det jern-2-oxid, vi havde fra vores beregning, og så dividerer vi med massen fra jern-2-oxiden fra beregningen. Sætter vi dem ind, så er det 1,79 gram, som vi fik i vores animation, minus de 2,1555 gram, som vi fik fra reaktionsskemaet, divideret de 2,1555 gram, og så ganger vi med 100 for at få de procent. Og så får vi, at den procentvise afvigelse, den er på næsten 17%. Og det er så mellem, hvor meget det reelle jern-2-oxid vejer nu, og hvor meget det kunne have vejet, hvis der var sket en fuldstændig forbrænding af stålhuden. Det er meget godt lige at få med her at vise, og det kan man altså også regne ud. Det her, det var hvad jeg havde at sige om redoxreaktioner i denne her omgang, og så ønsker jeg stadigvæk rigtig held og lykke ved eksamensbordene.